Jamen, Bo, har du set på CD? Hvorfor en CD? Ja, den med ost. Ost? Ja, også ost-CD. Hvorfor en ost? Ja, det er den, hvor vi sønnen og ost. Den er bare nu dårlig. Nu står der her. Den ligger her. Så send dig over for fanden. Ost, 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 ost. Danbo 45%. Ja, hvad fanden? Ost. Smalt ost. Ost, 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 ost. Cheesy, det smager også godt. Med ost? Ja. Ost er godt, ost er sundt. Derfor spiser vi det over grønt. Kan man kalde Bo for en ost? Jeg er god. Han kan man have det. Kan jeg slå sådan i hovedet, så kan du sætte en smøgeost, eller hvad? Per, vi er sammen med det. Så kører vi. Det er nok med ost, det, fordi at det... Ja, så giv mig da en ost, for fanden. Jamen, vi har altså kun smøgeost. Ja, hvad så? Altså, Jels ostelag, de kommer først i morgen, så det... Det var